dag en stor glæde og en fornøjelse at være med til pakninger og rygsække, som har faktisk ret stor betydning for de mange tusind voldsramte børn, der kommer på krisecenter hvert år. Ja, kronprinsesse Mary var i Billund for at deltage i pakningen af rygsække til voldsramte børn. Og trods den triste anledning var dagen en positiv oplevelse for kronprinsessen. Det er en meget engageret gruppe mennesker, som er både glade og stolte over at være en del af projektet. Så det er en fornøjelse at være med til at sørge for, at de børn, 2.000 børn, der kommer på krisecenter, får hver deres rygsæk, når de bliver modtaget. Deres kongelige højhed, vi kan jo se, at de har et vist håndelag for at arbejde på fabrik. Hvordan har det været at arbejde sammen med de tidligere Lego-medarbejdere? Jamen, det er en stor fornøjelse. Det er så meget dedikation og glæde blandt Lego-ministerer for at bidrage til Lego Charity og i den her situation at pakke rygsækkene. Men de er lige så stolt og glade for projektet, som vi er, så det er en meget hyggelig og varm stemning blandt os alle sammen. Vi har lige haft lidt morgenmad sammen, og så nu skal det pakkes i over de kommende dage. Og det har stor betydning for fællesskab, at de samles på den her måde. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.